hedder Steven, og jeg laver lidt gravel cup. Og det gør jeg sammen med Campione. Og for at komme godt fra land, har vi tænkt os at lave sådan en lille video til jer, der kort og præcist skal fortælle, hvor simpelt og nemt det er at deltage i cupen. Der er lidt udstyr, der er nødvendigt for at kunne deltage. GPS, devices, Garmin, Wahoo, helst noget med navigation. Det vil være at foretrække, hvis man skal deltage i alle dele af koppen. Det jeg vil fortælle om i dag, det er sådan lidt om ruter og segmenter, og hvordan man får de her ruter på og segmenter på sin telefon videre til device, GPS. Har du helt styr på, hvordan det fungerer med ruter og segmenter, så skal du nok bare klikke videre i dagens newsfeed. Er du derimod lidt i tvivl, så bliv hængende, og så tager vi den opfra og ned. Lad os komme i gang med første trin. I skal have en telefon, og på jeres telefon skal I gerne have en Strava-app, Facebook, og hvis I har Garmin, så er det Garmin Connect, og hvis det er Wahoo, så det ved jeg sgu ikke, Wahoo Connect måske. Lad os komme i gang. Når du skal ind og finde rute eller segment, går du ind på Facebook og finder den begivenhed, hvor ruter og segmenter ligger under. Og så kan du som her, så kan man gå ind på et segment, og så har vi segmentet her. På iPhone, der skal man lige vælge de her tre prikker heroppe, og så hedder Open i Safari. På Android hedder det måske Open i Google eller Open i App, det ved jeg ikke. Men det man gør, det der er vigtigt, det er at man går ind og stjernemarkerer ruten eller segmentet. Det samme gør man, ja, nu gjorde det lige med segmentet, og det samme gør man med ruten. Der. Og der er, jeg har allerede stjernemarkeret den, men ellers, hvis stjernen ikke er markeret, så gør I det. Done. Noget andet I også skal gøre for at få det her til at virke, det er at åbne jeres Garmin app. Så skal I gå ind i indstillinger, og så skal I gå ind i den der hedder Partner Apps og Strava. Og for at man kan få de her live segmenter til at virke, så skal man aktivere Strava Live Segments. Og for at baner, ruter automatisk bliver delt fra Strava til Connect, så skal man hernede under baner også de aktivere. Sådan. Telefonen, det var den ene mulighed for at få de her ruter og segmenter over på dit device. Du kan også vælge at bruge en computer, og jeg viser hvordan. Det man gør, det er at man går ind under den begivenhed, som ruter og segment det ligger under, og så vælger man segmentet. Så kan man ligesom på telefonen gå ind og stjernemarkere det. Og det samme kan man jo selvfølgelig gøre med ruten. Jeg har markeret dem begge. Jeg har kørt dem. Således, så burde det også virke. Når du så har stjernemarkeret dine ruter og segmenter, enten på computeren eller på telefonen, så skal du have fyret op under din GPS. Og så skal du have synkroniseret de to enheder. Og det gøres bedst ved lige at knide dem lidt mod hinanden sådan her. Hvorfra? Lidt mere bagfra. Altid mest bagfra. Så er der ruter og segmenter på din GPS.
Og den virker hver gang. Det næste, jeg vil vise jer, det er, hvordan vi får aktiveret de her ruter og segmenter inde på GPS'en. For at finde en rute, så går man ind under navigation, baner, gemte baner, og så vælger man ellers bare den bane, man gerne vil ind på, og trykker kør. Vil man gerne slå sin live segment eller sine segmenter til, så går man ind i menuen og trykker på aktivitetsprofiler. Og jeg benytter altid den, der hedder vej. Vent lige lidt. Og herinde, der kan man så så med sine segmenter til. Mine er slået til. Her er de, og nu er de slået fra, ja. Således. Så er vi næsten igennem. Vi er lige flyttet ud i mit køkken. Der har manglet godt lys i det andet rum. Det eneste vi mangler, det er lige at komme ud og teste det i marken, se om det virker. Så hvis I vil med, så bliv hængende lidt endnu. Starter vi den her op.